Ja, goddag. Vi er i dag på besøg ved Virksund Camping, og vi er på det lille hyggelige sted, der hedder Café Mille og Den Blå Hylde, som I kan se her. Og jeg taler nu med... Jeg hedder Lisbeth Winther. Lisbeth, du bor jo her ved campingen. Ikke i campingen, men ved campingen. Hvem er du? Hvem er jeg? Og vil du have den korte eller den lange version? Det må du selv bestemme, så tager vi den mellemlange. Jeg er en meget nysgerrig livsarkitekt, vil jeg kalde mig selv. Ja. Fordi jeg laver mange forskellige ting. Jeg arbejder med caféen og butikken her, som vi er i gang med at etablere. Og hvor vi lige er begyndt faktisk. Så det er sådan noget, der er undervejs. Og det er der mange, der er glade for, fordi fastliggerne for eksempel på campingpladsen, de kommer ned og ser stort set hver uge, hvad vi så har fundet på. Og det er jo sjovt. Så den ene uge er det, der bliver hængt billeder op, og den næste uge, der bliver menuen udvidet, og sådan er det hele vejen igennem. Og så vil jeg sige, at jeg kan godt lide skæve ting. Jeg kan godt lide at sætte ting i en anden kontekst, end de plejer at være. Så vores lyseste er, det er gamle mokkakopper, og min bror har lavet en lampe ud af en gammel trompet, og nu har han gået i gang med en klarinet. Og sådan er det egentlig hele vejen igennem. Kan vi godt slutte, Lisbeth, at du er ikke en person, som der går 12 af på dusinen? Det håber jeg sandelig ikke. Jeg tror ikke, jeg kunne holde ud at være i hus med mig selv, hvis det var på den måde. Nej, det er jeg ikke. Jeg er en skæv kejle. Det kan jeg lige så godt indrømme. Ja, så nogen skal der også huske lov at være. Hvad er du egentlig af uddannelse? Jeg er uddannet grafisk designer fra Skolen for Visuel Kommunikation, som dengang lå i Højer, som ligger helt nede ved den tyske grænse, og som nu i dag er flyttet lidt højere op i Sønderjylland. Og det er længe siden. Men, har du kunnet bruge din uddannelse til noget af det, du har lavet senere? Absolut. Blandt andet at kunne håndtere en Mac-computer, som jeg har arbejdet meget med og brugt programmer i, altså grafiske programmer. Ja. Og det har jeg haft stor glæde af. Så det vil sige, at jeg kan lave al vores reklamearbejde. Jeg laver alle vores, hvis vi bruger folder. Eller hvis Men når du skal have taget gode billeder, hvor går du så hen? Så jeg spørger min mand. For hvorfor? Hvorfor? Fordi han er utrolig habil fotograf. Og ja. Jeg har stor tillid til, at hvis han tager billeder, så bliver det nogen, jeg kan håndtere bagefter også. Ikke? Men du har været lidt rundt her i Danmark. Kan du lige kort beskrive det? Ja. Jeg har boet mange steder, eller vi har boet mange steder. Vi har flyttet en del. Både som familie, og så også som enkelt person. Altså, for 13 år siden blev jeg enig med min mand om, at jeg skulle prøve København af, og der boede vi i Haderslev. Så mine drenge kan både håndtere at være i en større by og i Sønderjylland, og det er to vidt forskellige, ja, det ved jeg ikke, alle menneskers liv er jo nogenlunde det samme, ikke? Vi står op om morgenen, og vi går i seng om aftenen, men de fleste af os, men det er forskellige miljøer. Ja. Og jeg har sat pris på, at begge mine drenge kan færdes i forskellige miljøer, simpelthen fordi, at det gør dem til større mennesker, altså små mennesker. Med større udsyn, ikke? Jo, absolut. Og ingen, mere fordomsfri, og det kan vi godt have gavn af i dag, synes jeg. Så, men du har også, jeg synes, du sagde til mig, inden vi startede det her, at du har også været på Ærø, og du har været i København. Hvor trives du egentlig bedst, synes du? På mit værksted. Ja. Der, hvor der er god arbejdsenergi. Jeg trives utrolig godt ude i Vorherres fri natur, sammen med min kat, hvor rådyret går forbi, når jeg skal lave mine tegninger især. Den her tegning, som vi nok skal bringe billede af, det er jo en, du har lavet som reklame for stedet her, ikke? Jo, det er en tegning af værtsparet. Ja. Herren og fruen. Ja. Og han står med en terrin. Det er i en pigemønster, og sådan en ønsker jeg mig. Ja. Og så er det jo dejligt at være maler, for så kan man bare tegne en, hvis man ikke har en. Ja, det er altså lidt at male den, måske lige at få fat på den. Jeg ved ikke, hvor jeg skulle få fat på en henne, fordi Bing og Grøntal, jeg håber dem ikke længere. Nej, så er det godt. Men det vil sige, du er her i Virksund, du er bestyrer af en café her lige ved siden af campingen. Ja. Hvor har du din inspiration til maden? Du står også for maden, nemlig. Det gør jeg ikke, nej. Gør du ikke? Slet ikke? Slet ikke. Altså, nu skal jeg passe på, at jeg ikke forvirrer folk, men jeg har oprindeligt gået på Den Surske Hus Moderskole. Det lyder meget, meget flot. Mm-hmm. Surs Seminarium, som i dag hedder Metropol, ja. Først i 80'erne. Og der fandt jeg ud af, at jeg skulle i hvert fald ikke beskæftige mig med den slags. At man så får noget ud af at tage en uddannelse, og jeg kan læse deklarationer og sådan nogle ting. Men det, inspirationskilden til mad, det er min mand. For han er god til det med det danske køkken, det traditionelle. Hvor jeg altid har været meget mere grøn, og også altså mere held til den side. Men vores publikum hernede, det er det voksne publikum. Altså moden, og så selvfølgelig også unge mennesker,
vil meget gerne have stegt flæsk og persillesovs. Det vil jeg også gerne. Ja, fordi de har en eller anden erindring om, at det har de fået som børn. Ja. Altså duften af vaniljekranse, det er noget af det bedste, der findes for stort set os alle sammen, fordi der er en historie i det. Ja. Og historien i maden er vigtig, fordi det er det der med at høre en historie, så skal den helst, det er Peter Plys og hans tave, ikke? Uh-huh. Den skal helst handle om os selv. Ja, så det er det, der står os nærmest, kan man sige. Lige præcis. Ja. Så det er meget det. Og også vores porcelæn for eksempel, at jeg serverer kaffe i en Rosenborg-kande, og så er der nogen, der siger, nej, kan du huske? Ja, et, eller vi ser tanker i gang. Jamen det gør det, og det synes jeg er vigtigt. For der er alt for meget stringent, der er alt for meget hvidt, der er alt for meget klinisk, og der er alt for meget, som er så korrekt og præcis i forhold til, ja, i forhold til hvad? I hvert fald ikke i forhold til mig, nej, eller mennesker i det hele taget. Nu er du her ved Virksund, og det er et dejligt sted. Vi har, det er tredje gang, vi er her med Rita og jeg. Og ja. Så vil jeg spørge, hvorfor stod du derned netop i Virksund? I første omgang, vi bor jo oppe i Ærtebølle, som er oppe i Vesthimmerlands Kommune. Ja. Så det er over kommunegrænsen. Men, og det er, fordi min mor har et sommerhus deroppe, som hun ikke længere bruger, for hun kører ikke selv bil mere. Nej. Og så havde vi en periode sidste år, hvor hun lige pludselig blev syg. Og så var der faktisk temmelig langt til København. Ja. Og så slog jeg mig ned for at holde lidt øje med hende og tage med hende, når hun skulle på hospitalet. Og så blev min mor rask igen. Og der havde jeg ellers forsvoret, at jeg skulle aldrig mere bo i Vesthimmerland i mit liv. Nej. Og fandt ud af, at det var nok måske ikke helt rigtigt. At det kunne godt være, at jeg skulle prøve at se den retning. Og så var min bror til fest, og fandt ud af, at de manglede forpagterpar hernede. Han snakkede med et par fastlæggere. Og så tog vi ned og kiggede på det, og talte med Hans og Anne. Og så blev vi enige om... Det er dem, der ejer camping. Det er dem, der ejer campingpladsen, og som også tidligere har drevet det her sted. Ja. Og spurgte ad, om de havde lyst til at samarbejde med os. Ja. Og det ville de gerne. Og det her, vi er rigtig gode til. Vi er utroligt glade for hinanden, alle fire. Ja. Og det fungerer godt. Ja, Virksund, det er jo en meget, meget smuk by. Der er både en lysthavn til skibe der, og der er en lille by her. Hvordan vil du ellers beskrive Virksund? Hvor mange indbyggere er der? Det ved jeg ikke. Nej. Det er en, det er en seniorby. Der er ingen børn. Nej. Det er sådan noget, man meget hurtigt lægger mærke til. Det var jo dejligt for mig, at jeg er forværende lærer. Du vil elske det. Jeg ved ikke, om mere lærer ikke bryder sig om børn. Men pladsen heroppe er heller ikke beregnet til børnefamilier. Det er altså først og fremmest imod en publikum. Ja, det er det. Det er 50 plus. Hvor mange af jeres kunder er lokale? Hvor mange kommer sådan her nær sagt med skib eller med bil? Det er meget forskelligt. Vi har rigtig gode kunder på pladsen. Så har vi også folk fra sommerhusområderne. Der er fem grundejerforeninger i her omkring Virksund, ja. Sommerhus grundejerforeninger, og det vil sige, at der er rigtig, rigtig mange. Ja. Og i år har vi jo ikke set så meget til folk udefra, men normalt så kommer der jo også folk fra både Tyskland og andre steder tilrejse. Og de kommer her nok den 15. Ja, lad os da håbe det, ja. Så vi kan få pudset vores tysk af igen, ikke? Jo. Helt sikkert, det er jo også noget af det, der hører turistsæsonen til, at man skal omstille sig super hurtigt til at have talt dansk med en og tysk med en anden, ja. Uden at fornærme nogen. Ja. Det bilder vi os ind, det kan vi godt. Ja. Og nu kan jeg fortælle dig, at nu skal vi ikke stå og snakke så meget, fordi Merete og jeg, vi vil gå til angreb, ikke mod dig, men din gode mad herfra, for vi skal lige spise lidt om lidt her. Min kone skal gøre det mere i fisk, og jeg skal gøre det mere i kød. Mm. Men vi siger tak for interviewet. Ja, velkommen. Ja.